malet nej, så mange år, og det bedste maleri, der har jeg malet her hos mig, efter jeg havde hadet det 6 omgange af 3 timer. Og nu er det mit bedste billede. Nej, det er ikke, det fordi vi har det. Det mærker, men sådan kan det gå. Ja, det er sjovt. Men du har malet i mange år, Jette? Ja, sådan cirka 15 år. Ja, det er mange år, kan man sige. Det er rigtig mange år. Ja. Men det er hyggeligt. Jeg har fundet ud af, at du laver kurser. Så nu venter jeg bare på efterårssæsonen. Det er godt. Ja. Og du er i gang med at lave et nyt... Ja, igen ja. Noget, hvad ja, hedder det, abstrakt, abstrakt, som jeg jo aldrig nogensinde har gjort før. Før jeg lavede det der maleri, som jeg er helt vild med. Super, super godt. Vil du ellers sige noget? Nej, ikke andet end jeg har været fuldt inspireret og meget glad for at være. Dejligt at høre. Tak for det. Rigtig meget glad for at være. Tak for det. Sig det lige igen, fordi... Rigtig meget glad for at være her. Jeg synes virkelig, det har sjovt at lege, få lov at lege. Det har været det bedste, synes jeg, ikke? Jo, og det er dejligt. Det er også det, der er meningen, at man bliver glad, ikke? Ja, det er virkelig måske ikke. Jamen, jeg hedder jo Lise Andersen, og jeg er jo startet på dit hold her, og jeg har faktisk aldrig malet akrylmaling. Men jeg har i mine unge dage malet på porcelæn. Og derved og tegnet meget har jeg også tustegninger, og jeg kan også lave karikaturtegninger. Og, men nu synes jeg, at jeg vil prøve at male på lærredet. Og det har været så spændende for mig. De 5 gange her, de har været rigtig spændende. Og jeg synes, jeg har lært noget teknik, så nu skal jeg hjem og lave en hel masse derhjemme. Så det har jeg været glad for. Herlig. Og det kunne jo være, at jeg også dukker op på nogle af de andre hold, du har. Så det vil jeg glæde mig til. Det lyder dejligt, Lise. Tusind tak. Jamen, tak. Ja.